dejlig dag i dag. Solen skinner. Det er simpelthen så lækkert det her. Så, kom så. Og gæster. Det vil lige kunne se tømmeren også. Det er altså bare lige til at blive godt humør af. Det er noget andet op i det her. Ude at opdage verden. Hej, det er Jan Oster, og i dag der vil jeg fortælle lidt om, hvordan man laver kalkmørtel. Og skal I bare se, der har vi vores læskede kalk, og her skal I lige se, der har vi det, vi skal bruge. Det er grus, og det er 0-4 mm, det man kalder sådan lidt groft grus, ikke? Og blandingen, at vi bruger til de gamle huse, det er en del kalk og tre del grus. Den går igen med det hele. Jeg kan lige fortælle jer med det samme også, at det her, det er 0,2 kvartsand. I kan nok se, der er forskel på det her, ikke? Og det er sådan til små tynde lag, filsning og finish og fine reparationer. Men det her, det er til at mure med, og det er til at reparere og pusse med også. Der kan man lave sådan en rigtig fin mørtel. Kalkmørtel. Men jeg starter lige med at smide 9 skovlfulde op i blandemaskinen. 1, 2, 8 og 9. Sådan. Så er det 3 skålfuld kalk. Så har vi blanding 1-3. Og den samme blanding, den blandingsforhold, det brugte man også, da man lavede kirkerne. Og det er rigtig godt. Mørtel, det er stærkt. Sådan. Lige den sidste. Så. Det her, det er selvfølgelig, hvis man skal bruge meget mørtel. Men sådan. Oplænden er ved at være klar. Så prøver vi at lukke op her. Se. Og det kan godt sprætte lidt. Jeg vil lige være lidt forsigtig. Sådan. Så bliver der ro igen. Men prøv at se her. En fin mørtel, ikke? Tænk, det har man kunne blande igennem mange tusind år, sådan noget mørtel her. Og det er stadigvæk lige godt. Det er stadigvæk lige stærkt. Og nemt at bruge. Godt resultat. Så hvis man så skal bruge mindre portioner, det her det er til lidt mere, ikke? Så kan man bruge sådan et piskeris her. Det er både til en spand, piskeris her, og så kan man også bruge det til, hvis man skal have blandet en baljefuld. Skal man blande mindre, så kan man jo lige tage en, skal lige tage den her. Nej, det skal ikke. Den her, en spandfuld. Hvis man lige skal blande lidt i en spand, så tager man lige igen det samme blandingsforhold. 3 grus og 1 kalk. Og det kan man lige blande med skeen. Lige får det blandt godt rundt. Jeg skal lige have lidt vand. Og lige en lille snaps. Det er også en rigtig god gennemprøvet funktion, det her. Og blande med en ske i en spand. Jeg ved ikke, om der er så mange, der gør mere, men det virker stadig. Se. Hvis man lige har et lille hul, man skal have lappet. Så. Sådan. Så er man klar til at gå i gang med det. Det var
hvad jeg vil sige om at blande kalkbørnene. Kan I have det godt?